Hej, som i dag, der laver vi en tutorial på, hvordan man downloader en Minecraft Texture Pack til 1.8. Og der er link til alt det her i description, så det vil ikke være så svært at finde. Prøv lige at tage den der, en eller anden pumpkin pack. Og husk aldrig at downloade dem i sådan noget heroppe. Altid dem under. Her. Så er den her. Download. Så trykker jeg igennem som. Så kalder I den et eller andet. Jeg bliver spammet på Skype. YT-video, og så mens vi venter her, så kan vi lige hoppe ind i Minecraft. Og ja. Vi er tilbage og viser I noget I ikke skulle se. Men når I er inde i Minecraft, så gå ind på indstillinger, resource packs, åbn resource pack mappe. Og så lukker I Minecraft ned. Så har I den her. Alle jeres resource pack mapper. Så går I herned og søger i den mappe I har gemt den i. Jeg har gemt den i min filmmappe, som hedder Nego Film. Og så har vi YT-video der. Så sætter vi den så ind. Lukker den her. Kører. Åbner Minecraft igen. Har Minecraft her. Single player, en eller anden, som I selv kan vælge. Så er vi bare den der. Så er vi herinde. Og ja. En verden, som jeg selv havde. Eller det her, det er min pack, jeg har her. Den er her i hvert fald. Her kan I vælge jeres texture packs. Den er der. I kan kalde den lige det I vil, så kommer den til at stå der. Så smider vi den ud og trykker færdig. Og bum, så har vi den texture pack. Og slimesene, de er græskar og alt er græskar. Ulverne er græskar. Og ja. Så kan I selv derinde tjekke, om vi vil have den resource pack, eller om vi ikke vil. Men ja, det var alt jeg havde for den her video. Jeg håber I vil give videoen en like, og så har jeg i hvert fald bare tilbage at sige.